Hej alle sammen, og i dag skal vi snakke om The Simpsons vs. Real Life. Vi har nogle statistikker, vi vil vise, og vi har nogle clips, vi også gerne vil vise. Så vores første klip, det er med Donald Trump, som er blevet præsident, og jeg tror 16 år før, så havde The Simpsons forudsagt det, som I kan se. Så den næste er coronavirus, hvor The Simpsons cirka 13 år før havde lavet en serie om en virus, der spredte sig igennem byen og var meget farlig. Hvilket relaterer til i virkeligheden, da vi også havde coronavirus, og der var lockdown, og det var en farlig sygdom. Og i vores sidste klip, så tog Homer til Canada for at købe cannabis, og så senere hen endte de så med at gøre cannabis lovligt i Canada. Nu har vi et interview, vi vil vise, og en statistik. Hvem står vi her med? Vi står med Søren, som er lærer på skolen. Okay, vi har nogle hurtige spørgsmål til dig om The Simpsons. Så sådan, hvad ved du om The Simpsons? Har du set det, eller har du bare sådan hørt meget om det? Jeg har set lidt afsnit, få afsnit, ikke så mange. Okay. Tror du på det med, at de ligesom kan forudsige fremtiden? For eksempel, der var det med Trump, der var det med corona. Der har været en del, hvor at man kunne grine lidt af, at vi lavede det samme, at de forudsagde fremtiden på en eller anden måde, blandt andet med Trump. Men jeg tror ikke, at jeg tror på, at de kan forudsige fremtiden. Jeg tror bare, det er tilfældigheder. Okay, men tusind tak. Det var det. Okay, så vi har været ude og spørge 10 mennesker, om de tror på, at The Simpsons skal forudsige fremtiden. Og som I kan se her, så er der 2, der tror på, at de faktisk skal forudsige fremtiden. Og der er 8, som tror, at de bare gætter. Og ja.